Folkens, og velkommen. Det her er min YouTube-kanal, og jeg vil bare sige så meget, at det her video bliver ikke ligesom de to andre videoer, jeg har lavet, men det her bliver en video af mine venner, Philip og Kasper. Og han skal så lave en video om, at det er, at vi skal at man lave... skal være pas på. Ja, faktisk. Ja. Vi vil vise jer, hvordan man ikke skal gøre. Og vi kan godt. Ligesom Og nogle gange, hvordan vi skal gøre. Ja, og derhen, så kan vi se. Okay, vi går lige herhen. Vi går lige herhen. Nej, prøv at se. Det står her på grund af, at jeg viser nogle pæle. Prøv at se. Okay. Det står her på grund af, at jeg viser nogle pæle. Okay, Vi skal gøre. Okay, flyt dig lige, Philip. Du skal ikke hoppe. Jeg er klar. Klar! Ja. Og nu skal jeg nok vise jer noget, I ikke kan gøre. Ja. Og hvis vi før I laver retur, så vil ikke have nogen svin. Det er lidt problem for os. Philip, kan du lige stå i vejen for solen? Philip, kan du lige stå derovre? Kan du lige stå i vejen for solen der? Kan du lige stå i vejen for solen derovre? Den er længere op, Philip. Philip, du skal op på bakken. Philip. Så filmer du, Lukas? Ja. Okay, det kan man så godt gøre. Jeg Ja. kan lige lave det, som jeg gjorde lige. Ej, Philip, du gik ikke. Det går faktisk ondt i mine øjne. Philip, lidt ned. Der. Men, Okay, det var bedre. men hvis I nu skulle starte på parkour, så start lige med noget let, som at hoppe over her, men bare godt hurtigt. Okay, jeg tror bare, jeg går under en bakke. I skal ikke komme herover af på næste grund af den her bakke. Så der er ikke for sol i øjnene. Men når I hopper, så enten spreder I benene. Kasper, skulle du ikke have din hue på? Kasper, skulle du ikke have din hue på? Hvad? Ja. Jeg sætter mig på de her sten. Bare roligt, jeg ved godt, det er Adams. Ved du, jeg sætter mig på den her. Sådan der. Men, kom. Men hvis I gerne vil se min video, så se på Michael Koldmann. Min hænder. Sut pæk. Gør den virkelig? Er det godt? Ja. Jeg sut min pæk. Okay. Og hvis I vil se mere af det her, så... Og måske om nogle dage kommer der en video ud på Philips kanal måske. Og det her. Og vi skal lige lave lidt mere, og så kan I se det. Så bare her og hænger mig. Oj. Prøv at se, hvis I nu kommer herned i går, og I skal lave det her, som vi lige har gjort, så står vi her nærmest så. Og så... Ligesom, jeg kan lige demonstrere. Jeg skal lige over i mørket. Det er faktisk en... Jeg er klar. Det man ikke kan gøre, fordi så det kan være, men... Lad mig ikke demonstrere. Jeg kan også lige demonstrere. For helvede, Lukas. Nej, vi har haft et system, og vi får lov til at være her nu. Det er på grund af, at man må bestemme